YouTube. DK her for dem der gamer. Nu er YouTube. I ved sikkert hvad jeg vil sige, så det kan jeg sikkert ikke. Men hvad jeg har lyst til at køre. Kør den intro for helvede. Nemlig. Jeg skal tilbage. Der er ikke så meget, men fuck. Jeg er inde i min sige, hvis I kender det. Men jeg vil nok biche, når jeg er død og sådan noget. Så kan jeg komme tilbage, når jeg er død. Så kan jeg lige vise jer. Hvis man lige spiller mig sige. Jo, nu vil jeg fortælle lidt om det. Man siger gælder om at overleve. Ligesom faktisk i survival, bare lidt anderledes. Du skal samle materialer og alt muligt. Hvis I kender Daisy, så er det fuldstændig meget sådan som Daisy. Så jeg måske sige, jeg skal lige så på, når man spiller Minecraft. Du skal holde shift inden og sådan noget. Med. Og jeg misser med dash. Okay. Shit. God. Men jeg skal nok filme tit, når der kommer noget action, så tror jeg lægger en actionfilm sammen. Uden intro selvfølgelig. Okay. Sådan der. Fandme død af hende. Svampe. Og jeg sidder, derfor jeg siger stille, fordi jeg sidder og ser en lille dokumentar, eller serie i fjernsynet. Der må være her. I skal også tit gå rundt og holde øje med, om der kommer nogen. Shit, der skal nogen, der har været her. Hvis I ved, hvad de her to ting skal bruges til, så skriv det heller en saks, fordi jeg aner det fandme ikke. Nu vil jeg lige... Jeg tror, jeg vil vende tilbage, når jeg er død, måske. Skal jeg vise jer, hvordan man gør, men nu skal vi lave en anden video, som I lige kan se, hvordan man gør. Men det gælder om, du skal overleve, du skal samle ting ind og sådan noget. Hvis du højreklikker med bandage i hånden, så healer du. Ja, i liv, eller... Nej, ikke ekspederet. Levelsene, det er ikke... Det hvor lavere den er, hvor dårligere er det selvfølgelig. Det er altså meget. Men hvis den er nede på 10 eller et eller andet, så det er vand, hvor tørstig du er. Hvis du har kun... hvis du kun har 2 tilbage, så skal du tage noget vand. Det her brug du drikker, så kan du se, den stiger. Sådan der. Så viser jeg det. I skal altid sørge for at have vand, og måske sørge for, hvor I er, og holde lidt øje med rundt om jer. Hvis I ser for eksempel en mand, der kommer gående. Shit. Okay. Hvis du ser en mand, så skal du gemme dig bag noget og holde shift inden. Og I kan se det her. Det er meget zombierne kan se dig. Hvis du bare hopper og løber rundt, så kan de rigtig godt se dig. Jeg har bevist. Se. Ja, der løber jeg ikke. Se, så meget kan de finde dig. Se, nu er jeg allerede opdaget. Hvordan jeg kørt det. Men det gælder om, du skal holde dig i live. Og... ja, selvfølgelig man skal holde sig i live i mange spil. Og prøv at holde dig et sted henne. Ikke hele tiden. Lige sådan, hold dig ved samme sted og vente på, der kommer noget loot og sådan noget. Vi skal vende tilbage, når der kommer en mand. Eller sådan. Hvis I gerne vil gerne have klipper i mig, sige her. Og vise lige, hvor det er. Shit. Men nu ved I, hvad man gør. Hvad I skal gøre for det meste. Og nu skal jeg kommer også tilbage.
Og så lige holde øje med det, hvor du er. Når du så den her indlej på, højre klikker på det, og så skal du se det der ude i sekund. Derude i siden. Der herude. Og så skal du bare sidde og vente. Så nu er jeg lige kommet tilbage, når den er færdig. Vi ses lige om lidt. Tilbage. Godt. Du kan fandme ikke. Nu kan I se, at I ikke kan komme ind på serveren længere. Så skal I vente 15 sekunder eller så. Jeg plejer at kunne komme ind, men jeg er kommet tilbage, når jeg kommer ind. Så er jeg tilbage, men sådan gør jeg på den side. Det er det. Nu kan I se, der står det der. Det starter tingene. Det står ikke lige på den der, eller den der. Men kun det der, og den der, og den der, og den der. Det starter jeg med at sten, det der svær der. Det er det, man starter med. Du skriver det her. Skriv det. Så kan I komme ud og spille. Hver gang I er død, så kommer I ind i sådan et område. Sådan et stort område. Så kan I lige gå ind og gøre noget. Så skal I lige gå ud og vente i 15 minutter eller sekunder, står det. Så jeg vil sige, at I troede det var. Men melon, det er det bedste mad, du kan få. Det giver liv, plus det giver mad. Mad, det er vigtigt. Et liv, det er også vigtigt. Hvis du har fuld mad, så kan du få liv. Det synes jeg er lidt dårligt. Men så skal man... Jeg spørger sikkert, hvorfor prøver det med sammen? Det ved jeg ikke, hvorfor. Men I skal altid holde øje med, der hvor level står, og I skal holde øje med det hele tiden. I skal holde øje med over alt omkring jer. Så det er okay, gå herhen og eller stå heroppe og skifter. Men du skal kunne hurtigt gøre sådan her og gemme dig bag noget. Det skal du kunne gøre hurtigt. Det er et problem. Du lige skal holde øje med, om der er nogen. Men I skal tage noget at drikke, når I måske er nede på 2, men hvis I er nede på 2, for eksempel, altså i level, og I tager noget vand, så er I helt op på 20 igen. Men her, der er der heldigvis en lille vandkilde. Det synes jeg er utrolig skønt. Gå derover og skal sådan loot. Jeg kan godt bruge spær eller bomben nu. Jeg kan på den her sammen. Jeg skal nok gøre sådan, så jeg kan optage i 20 minutter. Men I skal lige vide, det har jeg sagt før, det tager pisse lang tid at uploade. Det er ikke sikker på, om det her... Fuck, man kan sgu bare gøre det her. Yes! Og jeg skal I også selv gøre. Det er jeg farvet til. Jo, I skal aldrig stole på nogen sådan rigtig. Ikke sådan, der er hackerstik, der vil jeg stole på. Det skal I aldrig gøre. Jeg vil fortælle jer lidt om ting, jeg kan gøre nu. Jo, en snebold, hvis du kaster den, og der er mange zombier efter dig, så kan du imod den. Det er ligesom en samlet zombie, dem ser dødt. Se, nu bukker jeg mig. De har ikke opdaget mig endnu. Det er fordi jeg bukker mig. Prøv at se, hvis jeg går nu sådan. Se, der er de opdaget mig. Men. Jeg synes, det er nogle navne hele tiden. Dø med dig. Skid, svin. Så nu er jeg stop herfra. Jamen, jeg skal lige dræbe den her fucking zombie. Man, så bliver det 2 zombier. God. Men, det er så upload den her lort. Det her lort, tror jeg. Shit. Nu kan jeg se, at jeg vil dø. Nu kan I vise, hvordan man gør. Dræb mig, zombie. Sådan der. Nu kan I se, om jeg død. Ja, så må jeg lige tilbage, når jeg kommer ind. Sådan der. Nu var jeg 2 sekunder derude. Så kommer I herhen. Det er det, jeg sagde. Så skal I bare gå tilbage. Og nu kan jeg lige... Så skal I join nogle gange, eller sådan noget. Det nu er det sådan rigtig ud, som jeg vil gerne, jo, kom her,
så kommer I herhen, og så skriver I det der, skriver Mindseas på one. Det der skal skrive, så skal det her. Bam! Se, så er det tingene. Så nu kan jeg se, hvad man starter med. Vi ses YouTube. Det er to, det gør jeg, for dem der gamer, I må have det godt.